Hejsa, det er ham der, I ved nok, Sten fra Fokus på Kokos. Den lille video her skyder jeg simpelthen for at gøre opmærksom på, at jeg nu har lavet en bogliste interesseopsamlings et eller andet, hvor du kan tilkendegive, at det er i orden, hvis jeg kontakter dig og giver dig et salgstilbud på bogen, når jeg ved noget om, hvad den kommer til at koste. Hvad jeg ved, det er, at jeg har planlagt udgivelsen til at være den 19. maj år 2017. Der fylder jeg faktisk 57 år. Så hvorfor ikke give mig selv en bogudgivelse i fødselsdagsgave? Det kan være der en meget god ting. Så her under videoen, når der kommer et skrivefelt ned op et eller andet sted, så når I klikker på det, så kommer I ind i et mailsystem, som jeg så bruger, hvor I opretter jer og kommer på en liste. Og der kommer først rigtig hurtigt igennem, hvis I vælger at tjekke jeres mailbox igennem og effektuere den der sådan, aktiveringslink, som er eller bliver udsendt i systemet, som gør, at jeg gerne må spamme jer i ordets bogstaveligste forstand med et lille tilbud. Ja, det var som bare det. Håber I har en fantastisk aften, så det var meget kort. Hej hej!